Hvad får du for pengene? Mange køreskoler tilbyder billige pakkeløsninger og lave priser for et kørekort. Og hvorfor skal du ikke bare vælge det billigste tilbud? Det kan være fristende at vælge det billigste. Men pas på. Den samlede pris kan let ende med at blive flere tusind kroner højere, hvis tilbuddet ikke indeholder alt det, du skal bruge for at blive klar til køreprøven. Tjek for eksempel, om tilbuddet inkluderer førstehjælpskursus, banegebyr, gebyr for køreprøve, forsikringer, undervisningsmateriale. Eller om det er udgifter, du skal betale oven i tilbudsprisen. Det er også vigtigt, at du tjekker, hvad ekstra kørelektioner koster hos de forskellige køreskoler. Måske har du brug for flere lektioner, end loven som minimum kræver. Faktisk har de fleste brug for ekstra kørelektioner, før de er klar til køreprøven. Download vores tjekliste på sikretrafik.dk-kørekort og få hjælp til at finde den køreskole, der er rigtig for dig.